Chico. Johanne. Stop. Vi filmer op fra. Vi leger jorden er giftig med Chico. Jeg er bange for, at han skylder dig igen. Ej, han har allerede nok pølser igen. Ej, nu tisser han fandme med. Han laver sådan en sjov. Han har lavet sin egen tissestilling. Ja, men sådan en tissestilling har alle hunde. Når han bliver stor, laver han den der, hvor han løfter på ben. Ja. Når han bliver en rigtig voksen mand. Man kan rigtig se, når han er en voksen mand. Er Carlo voksen eller stadig? Han er stadig voksen. Stadig voksen? Ja. Der skulle der ikke noget, som hedder stadig voksen. Eller jo, hvis han bliver gammel. Men så mange år skulle det heller ikke have haft ham endnu. Vi har haft dem i 2,5. Eller 1,5. Ja, jeg skulle til at sige 2,5. Nu kommer han jo. Han er brugt til at være. Nej, det der må han ikke. Chico, ud med det! Nej, Johanne, hjælp mig. Nu er sådan der. Og Chico siger tak, fordi du så med i den her video. Chico, kig her. Tak, fordi du så med i den her video. Og vi ses i næste. Hej.